mig at se, er det i virkeligheden mod med bolden. Jeg synes ikke i kampen mod AGF, vi havde nok mod. Det var som om, at vi bare sparkede langt, hver gang vi fik fat i bolden, og fik slet ikke skabt noget flow overhovedet på nogen måde. Og det blev en rodet kamp, for AGF ville jo et eller andet sted heller ikke noget, så det blev sådan en rigtig dårlig fodboldkamp, hvor ingen af holdene kunne sætte noget. Derefter har vi selvfølgelig snakket om, hvad vi kunne gøre bedre, og der handler det jo om at tørre have bolden. Måske endda bruge den ekstra berøring en gang imellem, der skal til at både dække bolden af, men også beskytte den, sådan, så en af ens medspillere kan komme i position til en støtteaflevering. Og det synes jeg, vi lykkes lidt bedre med op i Midtjylland allerede, og det, en del bedre også mod FCK herinde. Så det ser ud som om, vi går den rigtige vej på det område der, i forhold til at hjælpe hinanden af med bolden også, men også forståelsen af, at nogle gange skal man altså bruge en ekstra berøring. Det nytter ikke noget, vi spiller hurtigere, end vi i virkeligheden kan finde ud af. Og der havde vi noget at forbedre efter AGF-kampen, og jeg synes også, det er blevet lidt bedre. Jamen det er klart, at vi ligesom har arbejdet meget med også bare de relationer og de forskellige konstellationer, vi nu har spillet i. Det der med, at når du for eksempel falder ned i banen, så ved du, at så løber den anden dybt, og hvis at jeg får bolden og er retvendt, så ved den anden godt, hvilket løb man skal tage, og det er jo ligesom med at finde de der små interne relationer, og det er jo meget det, vi har arbejdet med, og så synes jeg også bare, at altså, ja, få skudt en masse på mål også, så der er blevet arbejdet rigtig meget med det. Altså, man er et hold, både når det kommer til at forsvare og til at score mål, så er man et hold, og så er det holdet, der kommer over alt jo. Så altså, det er jo noget af det, man også skal lære, og det er selvfølgelig måske det er knap så sjovt som at stå og sparke på mål og så videre, men det er jo bare også vigtigt, bare på en anden måde. Jo, det er selvfølgelig noget, vi har klart fokus på, også lidt i træning i dag, i forhold til at skabe de gennembrud, vi gerne vil. Der er selvfølgelig to forskellige ting, når man snakker offensiv fodbold. Der er en omstilling, og så er der kan man sige, den offensive del mod et etableret forsvar, hvor de står på plads i deres kæder i kompaktheden. Så det, vi arbejder med i forhold til, kan man sige, når de står kompakt, det er selvfølgelig de løbebaner, der skal være ned i det, vi kalder halfspace, altså få brugt ofte området mellem bak og midterforsvar til nogle dybe løb. Det kan komme fra angriberen, det kan også komme fra en af vores to otter, når de står kompakt. Så vil vi gerne selvfølgelig have masser af spilvendinger, diagonalbold over på vores wingbacks, så vi kan udnytte, at vi spiller ligesom med den ekstra kantspiller, den ekstra brede spiller i systemet. Og der er selvfølgelig nogle ting der, vi gerne vil forbedre, og som vi også skal forbedre mod det etablerede. I forhold til omstillingen, synes jeg egentlig, vi har været okay. Der har været nogle ting der, vi har lykkes med, synes jeg. Specielt også med de to hurtige folk i Ure i Hedlund, som spillede sidste gang. Og der er nogle ting der, som jeg synes, vi er stærke på. Vi har også fart i holdet, så der handler det mere om at finde den rigtige løsning og finde den rigtige bold i dybden, når muligheden opstår. Job er meget hurtig, Ure er meget hurtig, og det er jo et spørgsmål om, hvordan man så vil spille den. Det er klart, der er ikke nogen af dem, der er den etablerede spilstation, som måske har sin forsige at gå ned i banen og lægge bolden af, men så må vi se, om ikke vi kan få en af otterne, eller dem til, kan man sige, varieret og gå ned en af en, så vi ikke, vi skal stadig true dybden, og der har vi to farlige våben der, men alt i alt, så må jeg sige, at jeg er ikke bekymret, for jeg synes, Ure spillede måske sin bedste kamp længe i hvert fald, og fortjener også at spille, og så kan man sige, at Hedlund er selvfølgelig normalt starter, men vi viste også med Jobbe, at han har fået nogle indhop og lavet nogle mål, så det er to nye spillere, der får en ekstra chance der.